jeg synes jo, at det er interessant, hvordan det indgår, som den måde, vi kommunikerer med hinanden på, hvordan venskabsrelationerne ændrer sig, selve venskabsbegrebet og vores måde at konstruere identitet på osv. Så jeg synes altså, rent forskningsmæssigt, så er det jo spændende at undersøge, kan man sige. Altså, nu er der jo selvfølgelig forskellige ting altså nu er de jo forskellige, de to medier, Facebook og Twitter, hvis man sådan skal tage det helt overordnet, så synes jeg jo, at noget af det, der er godt, eller det, man kan fremhæve også som en fordel, er den mulighed, vi har for den her form for konstant tilstedeværelse, som de her medier jo giver os mulighed for. Ja. Og altså, der er jo mange ting, man kan fremhæve, ikke? Men og hvis I sådan er interesseret i noget, der er mindre godt, altså. Altså, det er jo forskellige ting at fremhæve, ikke? Altså, man kan sige, hvis noget som Twitter, så noget af det, der man kan fremhæve som mindre godt, det er, at det hurtigt bliver meget uoverskueligt, ikke? Og der bliver hurtigt mange informationer at holde øje med. Så man kan jo sige, måske man kan lide lidt af informationsoverload, hvis man følger for mange eller har for mange venner, ikke? Så bliver der også rigtig mange informationer, man skal forholde sig til. Okay, så et andet spørgsmål er, hvad tror du, der vil ske, hvis det bliver ved med at vokse så meget, som det gør? At folk bliver ved med at være så Facebook, eller afhængige, kan man på en måde sige? Jamen altså, det er jo et godt spørgsmål. Altså man kan sige, at vi kan jo diskutere, hvorvidt det har toppet nu. Jeg synes, jeg så et tal her den anden dag, der pegede på, at der var 3 millioner danskere, der havde en Facebook-profil. Så det er jo over halvdelen af befolkningen, så det er jo rigtig mange, ikke? Og så kan man jo diskutere, kommer der endnu flere på, eller bruger vi det bare endnu mere, eller går vi i den anden grøft, hvor der kommer lidt en modbevægelse, og man gør noget andet. Altså, jeg er ikke sikker på, at det lige er Facebook om 10 år, vel? Altså, jeg tror, at vores måde at bruge internettet til at være sociale, og til at bruge de her sider, der giver mulighed for brugergenereret indhold, det tror jeg, vi vil vende at gøre, men jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis er Facebook om 10 år. Okay. Nu vil jeg bare lige høre, har du børn? Ja. Okay, hvad alder tror du? Min datter er 2 år, så hun er ikke på Facebook endnu. Nej, men hvad alder, hvis hun kommer om 10 år og spørger, om hun må lave en Facebook-bruger? Venter du så til de 13, som der er nogle forældre, der gør? Eller? Jeg tror, jeg vil tage udgangspunkt i den kontekst, hun befandt sig i. Altså hvis hun gerne ville på, fordi at rigtig mange af hendes venner var på, så tror jeg vil synes, at det måtte hun godt, fordi at det kan også være svært at være den eneste, der har et nej, hvis ens forældre holder meget stærkt på, at du skal vente til du bliver 13, men hvis ens kammerater og forældre ikke holder på det, så kan man jo godt måske komme til at føle sig udenfor. Så jeg tror, at jeg vil hjælpe hende og ligesom følge lidt med, og ikke bare sige, det kan du bare frit bruge, men altså også ligesom være med som ansvarlig voksen, og så kigge på, hvordan hun brugte det. Okay, og så der er kun 2 spørgsmål tilbage, og den ene af dem er, hvis du kunne lave en ting om i vores samfund med Facebook, og det kan være et eller andet på internettet, så sæt sig ned, og i stedet for at sige, det må du ikke bruge, nu skal du gå ud og lege, eller nu skal du gøre noget andet, så sige, jamen, så prøv at fortælle mig, hvorfor det er vigtigt. Lad os prøve at kigge på det sammen, og så få den der forståelse, og måske også dialog, fordi så har man jo noget sammen, og så kan det jo være, det afføder, at man bedre kan tale om, jamen, hvorfor er det så, vi synes, at du ikke skal bruge så meget tid. Hvis man også viser den der positive interesse, og ikke bare forbyder det. Så jeg synes helt klart, at jo mere man kan tale sammen om det, og have forståelse for hinandens perspektiver, jo bedre.